Har du zoomet ind, så det kun din næse? Var det? Ja, det er i forvejen. Det blev godt. Hun giver en fisk. Kunne I se det? Ja. Hvor er den? Hold kæft, du går. Ej, Nej, hvor er det godt. Musik, Jeg vil også have musik, billeder af musik, mig selv. musik. øjeblik. Øjeblik. Mammes stemme går. Øjeblik. Øjeblik. Nu tager hun altså selv. Nej. Ej, for Der kan der være 2 fingre derinde i den næse. Ja. Tager han billeder, Nej, han er bare Han filmer irriterende, bare. som man plejer. som han plejer? Så lige tager mig. Og jeg vil godt se det med fingrene i næsen. Se, det blev godt. Det var et godt billede. Det er det bedste billede af dig indtil videre. Skal vi se billeder af ham der, den freaken, der render rundt med et kamera? Hvad så, freak? Ej, hvor er det irriterende. Charlie, nej, flytta. Skal jeg tage billeder af dig? Ja, og jeg kigger op. Kan jeg så kigge op? Se, yes. Nej, øjeblik. Øjeblik. Men den kan ikke tage flere. Øjeblik. Den kan ikke tage flere. Prøv at se, jeg trykker. Den stiller uskarpt. Sådan der. Ej, nu har du fået så mange billeder. Det var godt. Asi Samur. Her er vi nu, der er helt stille. Det er meget mærkeligt. For et øjeblik siden, der var der 10.000 mennesker, der myldrede rundt. Og man kunne næsten ikke komme til at køre, og nu er der stille. Dernede er et lille cirkus. Det er morsomt. Og hernede, der er en lille tivoli i gang med blinkende. Der skal vi rundt og køre i karusel netop. Ja. Men hvad der især er mærkeligt, for 10 minutter siden var der alarm og tusindvis af mennesker. Prøv at kigge ud nu. Der er ikke en sjæl. Og det er nu klokken er ikke Ja, ramadan. nu går det jo i noget bedre.